Hej, Jonathan. Hej, Özlem. Hej. Hej, hvor er det dejligt, du er her. Tak. Du har fundet på begrebet dialogkaffe. Ja. Men nu skal vi omfavne den danske alkoholkultur. Er du klar til dialogshots? Har du lyst til at drikke et shot med mig? Faktisk ikke, fordi jeg drikker slet ikke alkohol. Du drikker slet ikke alkohol? Nej. Ja, okay. Jamen, så Og så en til anden ben. Hjælper det virkelig, at man sidder og drikker kaffe sammen? Altså, det er jo ikke kaffen i sig selv. Nå, okay. Men det er jo samtalen, og det er jo også, at vi... Vil du have kaffe? Ja, det vil okay. Jeg faktisk gerne. Så kan du, så kører jeg shots, du kører kaffe. Så ser og, jeg, ved du, og ved du hvad det værste er, Jonathan? Ja. Jeg er ikke engang vild med kaffe. Du kan ikke så godt lide kaffe? Nej, men det er bare fordi, man kan ikke kalde det for dialog til, jo. Hvorfor ikke? Fordi Danmark det er det land, der drikker allermest kaffe. Hvad med dialog chai? det er lidt for etnisk. Nå, okay. Ja, det, måske, okay, det vil måske fungere dårligt, det kan jeg godt se. Ja, indiskagt, så man starter med, at jeg hader, jeg er fremmed, så kommer der med chai. Lalalala, altså det bliver værre. Men er det ikke udansk, at du ikke drikker? Altså, jeg vil sige, at det er meget svært at ikke at drikke i Danmark. Fordi vi drikker... Ja, ikke? Jo, fordi altså, vi drikker til alt, så sådan er det også med... Grunden til, at vi drikker i Danmark, det er fordi, vi ikke tør at snakke med nogen. Jeg er så spændt på, om jeg skal give dig mund til mund. Det er jeg også spændt på. Du ved, jeg er uddannet sygeplejerske, ikke? Nå, okay. Nå, jeg troede, men har du spist noget? Jeg var sådan lidt, nå, det er lidt MeToo-agtig situation, der også står nu. Men altså, det bliver godt, det her. Kan du mærke det? Jeg synes allerede, at vi kommer tættere på hinanden. Nej. Du skal ikke cykle hjem, hva'? Nej, jeg skal ikke cykle hjem. Men jeg er faktisk vant til at cykle fuld. Det har jeg gjort, fra jeg var helt ung. Fordi du har aldrig ikke cykelhjelm med? Nej, jeg har faktisk aldrig kørt med cykel. Kører du med cykelhjelm? Ja, fordi jeg er jo ret dårlig til at køre cykel. Er du det? Hvorfor ja, er det? Fordi jeg var 26 år, da jeg lærte at cykle. Jeg kunne kun cykle lige og ikke kunne dreje. Er det rigtigt? Du var 26, da du lærte at køre cykel. Så derfor jeg er ikke god på cykel. Føler du, at danskerne har et religiøst forhold til kartoflerne? Ja, lidt, ikke? Altså, det er, jeg kan huske, at jeg på et tidspunkt på vejen til Snapstinget, Folketingets restaurant, fik sådan en pose med nydanske kartofler, fordi det åbenbart var en del af høsten eller sådan et eller andet. Nu må jeg lige afbryde sige. Det hedder nye danske kartofler, ikke nydanske kartofler. Nå, nye danske kartofler. Hvorfor det er nye danske? Prøv, jeg kunne godt tænke mig at prøve at tage en slammer. Kender du det? Nej. En slammer, ikke? Det er, at man har en hjelm på, ikke? Så drikker jeg et shot, og så slår du mig i hovedet med et bat. Jeg tænker, at det er godt burkaforbud, ikke er... Ja, det er rigtigt. Ikke er ellers var jeg røget direkte ind og spjælde den nu. Er du klar? Okay. Nej, kom nu! Øslem! Det her virker da sindssygt! Okay, så... Men er det bare sådan at være mor, at man tænker, nu stikker jeg min næse i alt, eller hvad? Ja, måske savner hun dig. Det tror jeg, hun gør. Det siger hun. Ja, besøger du hende? Altså, jeg besøger hende sådan dansker meget, men ikke sådan etnisk dansker meget. Forstår du mig? Nej, jeg forstår det. Der er jo mange etniske danskere, der måske har lidt tættere familierelation, ikke? Altså, jeg besøger min mor måske en gang eller to om måned. Det er det, jeg mener. Ja. Ja. Det var så hyggeligt. Pas på dig selv. Du tager en taxa, ikke? Jeg lover, jeg skal nok lade være at cykle. Bare fordi du ikke kan finde ud af at cykle, så kan det godt være, at jeg kan finde ud af at cykle. Ha' det godt. Ja, ha' det godt. Ciao.